Velkommen tilbage igen til denne video, hvor jeg vil vise lidt mere detaljeret omkring, hvordan vi egentlig beregner zonen og dens relationer. Når vi nu har sådan en her, så viste jeg tidligere i sidste video, at når vi har selected et objekt her, så har det for det første her i Select Information et eksponeret areal, og det er jo fuldstændig korrekt for det her vindue, fordi det fylder 1,469 kvadratmeter. Det samme her, der kan vi se, at det problemet er lidt, at det eksponerede område for væggen, det er egentlig større end overfladearealet. Så det er rigtigt, at væggens overflade er mindre, fordi der sidder et vindue i, men det er ikke korrekt, at væggen er eksponeret over hele området. Og det er den mængde, der vil blive brugt i den termiske beregning, så har vi behov for at beregne selve zonens relation og sørge for, at den er korrekt. Den måde, vi gør det på, det er ved at sige calculate, og så tage den her, der hedder zone volumes, og så beregner den, og det kan vi så tjekke ved at gå ind i vores zone management, og lægge mærke til, at zonen er beregnet præcist. Og jo mere præcision vi vil have på, jo flere nodes bruger den herinde til at beregne, eller flere gridpunkter bruger den til at beregne præcisionen af zonen. Så jo mere kompleks geometri, jo højere præcision skal vi have på den her beregning. Men lad os tage det, der hedder interzone adjacencies, som betyder tilstødende komponenter. Det er simpelthen for at beregne, hvordan relationerne er herinde. Nu siger jeg, at det første her, det er simpelthen, hvor præcist vil vi kalkulere den her. Og det blå, det er det sådan anbefalede område. I det her tilfælde, der vil jeg ikke sige, at der er der jo ikke særlig kompleks geometri, så der kan vi snilt sætte den op til skal vi sige, medium. Det næste her, det er, how far apart can adjacent objects be? Det har noget at gøre med, at hvis to objekter støder op til hinanden, for eksempel to indervægge, så vil den bruge det alternative materiale i stedet for det primære materiale. Så i stedet for at være en ydervæg, så vil det lige pludselig være en indervæg. På samme måde, hvis to bygninger støder op til hinanden, og der er et hul imellem, så er det vigtigt, at de to huller, de ligesom forstår, jamen der er altså en bygning på den anden side af hullet, og det vil jo have betydning for eksempel i en lyssimulering. Så lad os bare sige, at der må kun være en. Der kan vi godt sige, at der må være 310 mm imellem. Hvis der er mere end 310 mm, så vil den opfatte det som to bygninger, der står ved siden af hinanden. Hvis der er mindre, så vil den opfatte det som en sammenhængende bygning. Så hvis nu siger next, og så siger check all exposed surfaces, og så er der noget her, som man skal være opmærksom på. Automatically fix inward facing surfaces. Det har noget at gøre med, hvad vej væggene og objekterne er orienteret. Det kommer jeg tilbage til lige om lidt. Men det vælger jeg ikke at gøre, og det kan også tage lang tid, hvis det er en større model. Så siger jeg, hvor tæt skal det her sampling eller surface grid være? Og jeg siger 5x5, det er sådan set fint nok. Og så har jeg det hele ude i min wizard her, og kan lige tjekke, at det hele er i orden. Og jeg siger lige recalculate zone volumes, og så siger jeg OK. Så nu beregner den simpelthen zonens relationer, og også komponenternes relationer til hinanden. Så se, at det er OK, og den har beregnet de relationer, der hører til. Hvis vi nu går ind og tager den her væg igen, så skulle den meget gerne vise mig, at det overfladearealet og det eksponerede areal er det samme. Hvor før lagde jeg mærke til, at det eksponerede areal simpelthen var det fulde areal. Så derfor er det virkelig vigtigt at tænke det her, men det er sådan, at når I kører den termiske simulering, så vil den også prompte jer med det her. Men det er ret vigtigt, at man forstår de relationer. Så det var lidt omkring zoneberegning og adjacencies. Lige måske en kort ting, det er, at hvis nu markerer de her, og så siger så skal vi lige sige display, og så siger vi surface normal. Og nu vil I se, at den viser, hvilken vej. Hvis man for eksempel importerer en model og
alt efter hvordan den er tegnet, så kan de her hurtigt komme til at vende forkert, og det vil sige, at alle jeres simuleringer vil være forkerte. Hvis I nu vælger sådan en her, og I skal rette dem, så er det simpelthen Ctrl R, så har I mulighed for at rette orienteringen på de her ting. Men de skal altid pege ud af. Altid pege ud af, og det er også fordi Ecotec bruger en simuleringsmetode, hvor varmen altid vil bevæge sig ud af. Med det man kalder cykliske variationer. Så det var sådan lidt om det, og det er i hvert fald ret vigtigt at huske. Tak for denne gang.